Sker der noget? Bliver den rød? Det er en recorder. Står den der? Den kører. Okay, fint. Tops 5 minutter, så vi kan e-mail det. Lige han sover og øl lidt smart. Ja, ja. Men ja, nu kører godt. Ej, man bare. Er du klar? Ja, jeg skal lige hente mig. Nå, ellers optager vi bare igen. Nå, fuck det. Jeg kan ikke spille uden at der kommer mange. Ja, jeg skal nok spille. Nå, der er ikke helt det. Nej, det er det faktisk. Jeg skulle også tænke, at jeg skal tænke smøg. Jeg skal have noget væske igen. Jeg bliver helt tør i bagmunden der. Hvad hedder det? Gale. Svælge. Drømmen. Du kører bare. 3, 4. Okay, stop. Det stoppede der. Der var ikke noget. Også fordi jeg var ja, den er stoppet, tror jeg. Er den stoppet? Ja. Nej, den spiller der. Vi ser, hvad der sker.